I dag er vi i tabestudiet. Vi holder kæmpe jul, tabujul. Rune Rask sidder og laver julemusik hele natten, og sviner vi lige vinduerne lidt til, fordi det er mega fedt. Jeg har aldrig haft så flot håndskrift, så jeg skal bare lade være at kigge på det, jeg skriver. Velkommen, lad os være sindssyge. Vil jeg se her, Andreas, vi har fået en julekalender, eller en julekalender med posten. Der er nogen, jeg synes, der skal spilles. Noget Giannis. Er det sådan Giannis hakker i en ting? Det tror jeg sgu. Sygt. Og det er sendt for? Det må være for en hemmelig beundrer eller eller andet. Det vi bare ikke sagde. Men altså, vi kan jo åbne den her i vores julestue, så. Det var meget godt, at vi lige får sådan en ind ad døren, når det er ved at være. Jeg håber, der er den der. Jeg siger det faktisk egentlig til den nye genre, jeg med tjener ægget, står og hakker, ikke glemt i fjerde. Åh, ja. Jo, hvad der er ægget, så tager jeg fjernbetjeningen, så får du ægget, og så kører vi. Men det er sådan en. Det ved jeg ikke, om I ved, men Andreas har jo farmors opskrift. Jamen satte vi ikke den på YouTube sidste år, den opskrift? Jo. Det tror jeg faktisk. Ja. Den kan vi sætte på igen. Ja. Den kommer her. Men jeg ved ikke, om I kan, det er noget med, vi kan ikke helt honorere den i år. Vi har ikke absint. Ja. Nej, absint. Okay. Vi har med absint. Vi har absint. Shit. Den brænder jeg lavet på, gør du det? Nå ja, det er noget med, man ikke skal bruge for højt op. Ej, nu så fedt. Mister den virkningen. Fedt. Ja, god idé. Det er sgu vores egen kigge, De La Rosa. Så kører vi sgu lidt sakaba rum. Og så kommer den. Godt på. Så kommer absinten. Det tager vi bare lige sådan en skvæt af. Det skal ikke overtages med en. Jeg tror, vi skal holde det der. Når vi ikke har andet, tror vi kan holde det der. Ja. Det er altså, gløgg er jo i virkeligheden danskernes svar på en sangria, er det ikke det? Jo, altså sådan en, du ved, en sangria i det kolde vejr. Og æbleskiven, det er også klar. Lad os lave noget rap. Fuck det der æbleskiver. Men faktisk mens du satte op, ikke, Rune, så snakkede vi om, at hvis vi synes, at det her var rigtig sjovt, ja, så kunne vi jo lave det hver højtid. Ja. Så lave sådan en højtids kom sammen. Som påske. Pinse. Valentine's Day måske. Så Hans må jo lave et stort bål. Vi kan jo, altså, hvis du lige optager det her emne, hvis du er vaks ved havelågene, så kan vi jo få folk til at skrive hernede i kommentarfeltet, om de synes, det er en god idé, at vi laver det her hver højtid. Vil du godt rappe over det her, Peter? Ja, lad mig prøve det. Yeah. Marginalerne på vores side, det står nede i stænger. Men folk, de skulle bare vide, kort tid hukomsten, lige til en forside. Skider på fortiden, rider på stjerner, turner gennem verden. Høj på et eller andet, der sætter ild i hjerter. Høj på hinanden, fløjtene ligeglade, høj aktuelle impulser. Når jeg ser dig bad, fyldt i krøller gennem blødt ansigt begravet. Farven på dine øjne, skinner i vandet. Vi pigger uden andre, himmelske seancer. Ingen fucking mistænkt. Renser for tempel, ravage i teltet. Fjernbetjener ægget, står og hakker helt grim i fjeset. Øjeblikket flakker, simpelt helt enkelt. Det er simpelt og helt enkelt, man. Brusebad i Bangkok, fortryllende fantasier. Uden fejl og mangler, slanger og sind. Tro mod hinanden, tro på den natur. Fuck alle andre. Fuck alle andre. Det er svært at tilpasse, når man lige står og sidder med den første gang. Det er mega sygt, jo. Fedt. Altså, er det noget, du har skrevet med, fordi du har fået den der julekalender bag dig indenfor døren med det der med ægget? Nej, det har jeg sgu skrevet før, fordi jeg har bare glædet mig til det ægget. Til ægget? Nej, det er faktisk en gammel historie, jeg hørte fra en af mine gamle gutter, der fortalte om nogle venner, han kendte. Okay. Som har stukket ægget op i røven på hinanden, og egentlig sådan en fjernbetjening til en familie. Ja, måske var en julefrokost eller en shit. Men ja, det var sådan noget med, så... Nå, hvordan smager flæskestegn for mig? Sådan noget. Jeg tror, fordi de keder sig altid til det, der familie kom sammen. Så er der jo nogen, der har gjort det, så kan vi jo faktisk godt gøre det. Ja, vi gør det på Valentine's Day. Det er jo bare at stikke noget op i røven. Hvis der er noget inde i den der kalender der, som kan komme op i røven, så skal jeg have det op i røven, og så er der en af jer andre, der skal fjernbetjene det til næste gang, vi laver det her. Det er en aftale. Jeg har rigeligt med knapper herovre, så jeg tænker, okay. Jamen, så styrer jeg ægget. Okay, og så gælder det om at rappe, mens man har et æg op i røven, hvis der er et æg dernede. Det kan også være, der noget andet. Der kan komme op i røven. Ja. Men det vil bare være fedt, hvis du er den, der vibrerer. Det ved jeg, hvad er sjovt. Skal vi se, om man kan rappe sig igennem det? Skal vi ikke se, hvad der er i den der kalender, der vi har fået? Det kan vi da godt. Redskabet til røvhul, det kan vi også godt have. Er vi i gang? Det var sgu en kæmpe enorm buttplug, er det ikke det? Det er noget, jeg kan have oppe i røven.
den er elektrisk. Du kan faktisk lægge den her direkte op i din røv lige nu. Og styr den selv. Der er i hvert fald et kabel med til. Men der er ikke, en fjernbetjening. Ja, den sidder her. Men der skal være en fjernbetjening, hvor du kan styre det. Nej, ja, det kan man ikke. Så skal den op i røven, skal jeg sidde med hånden halvt op i røven på det, gider simpelthen ikke være med til det. Jeg tror, vi kan sætte den til pulten herovre. Ja, hvis det er med, hvis det er med USB. Og sygt, hvis du sætter en dildo til pulten. Og... Så oplader vi den på DJ-pulten. Det er fedt. Det var faktisk meget fedt at høre dig og rappe noget andet, end om det, der bliver, altså, der bliver rappet sådan lidt om fisse på det første. Det var fedt at høre noget andet. Det var kærlighed. Brusebad i Bangkok. Jeg har taget brusebad i Bangkok. Jeg har også. Men det var før og efter, og jeg fortrød begge dele. Hvor bor man så hen i Bangkok? Er det sådan en god gade, man kan bo på? Der eller? Bor jeg. Ja. Jeg er den eneste, du kender, der stadig tager tilbage til Khao San Road og bor. Fordi selvfølgelig man så, ja, det er bare dejligt. Jeg har aldrig været i den del af verden. Ja, fedt. Det er helt dumt. Men når folk siger det til mig, om jeg stadig, altså, bor du der er mange fede steder i Bangkok, det vil jeg skide på. Der skal jeg være. Fuld vanvittig fra morgen til aften. Så du bor på strøget, eller? Ja, det er totalt strøget, bare være altså, 2.000 milliarder gange mere. Men jeg vil sige, på en fed måde. Nyhavn, i sådan, altså, skandalernes Nyhavn. Ja, der kan være det er rigtig Nyhavn. Der er rigtig meget bajer, og der er rigtig meget fuld englænder, og der er rigtig meget fodbold, og der er rigtig mange dumme ting, man kan købe rigtig billigt. Jamen, jeg kan godt lide at sidde og kigge på, at drikke mig fuld, og så kigge på folk, der bare vælter rundt i den der gade. Det er mega fedt. Altså, jeg har været med dig på Carlson Road. Det er fandme sjovt. Ja, jeg elsker det. Må jeg sige. Og det er fedt, fordi de viser fodbold sent om natten, fordi der er jo tidsforskel. Det er mega fedt. Så man starter med at se fodbold klokken 1 eller sådan noget. Der er altid åben. Skal vi ikke smide alarm på, måske? Jo. Hvis du har den. Jo. Også en gammel en. Det er beat, jeg lavede hjemme på, på mit værelse hos mine forældre ude i Alberslund. Tilbage i 1997 eller sådan noget. Ja. Så det sidste nummer på den første plade? Ja. Men så pillede vi den af? Men så pillede vi den af på grund af, der var et sample og bla bla bla. Så den røg af. Var den ikke på første oplag? Jo, vi samlede også fra... Jo, på første oplag. Men vi samlede også fra... På 500 eksemplar. Ja. Fra, hvad hedder det... Apocalypse Now, tror jeg. Det var den, vi ikke måtte. Ja. Eller, var det ikke bare fordi, vi tænkte, hvad nu hvis? Der er ikke noget, der hedder den plade til, vi var blevet sagsøgt dengang. Nej, det tror jeg heller ikke. Nej. Men det er også bare fedt, at der er 500 mennesker, der har den... Det første lille plade. Ja, lige præcis. Men den helt specielle sang på. Så der er måske i virkeligheden ikke særlig mange, der kender det her. De kender den overhovedet ikke. Jeg synes, det var et af de sygeste. Altså, der lavede det her beat her, der tænker, okay, nu går det helt amok. Ja. Ja, det var også det første gang, vi afslutter en plade, og det var bare med, så det er bare med dommedag shit. Altså, det er fedt, altså. Det plejer at være sådan en god afslutter på en plade, når dommedag shit. Det tror jeg faktisk er sådan en klassisk suspekt måde at lukke en plade på, hvis jeg lige sådan hurtigt løber ned af vores plader. Det var det, det startede jo. Vi fandt ud af, at det er en god måde at lukke pladen på, fordi så anden gang var det Parasitter, ikke? Det var den sidste. Det var også bare, vi alle sammen skal dø. Jamen, så er der også på engelsk lukket The Star Star, der er sådan en, der hedder, fuck alt, tror jeg den hedder. Ja. Og så er der tabuisme, som også er sådan noget med folk, der skal hænge i fodboldmål og sådan noget. Ja, det er for fedt. På Manokta. Prima. Så er der sovset ind i livet. Den er ikke så dommedag, sagt det. Nej. Der går vi væk fra skabelonen. Ja. Pilgrim, 100% Jesus. Hundetid. Er pilgrim-beatet er lidt derhenne? Ja, det er rigtigt. Det er måske lidt sådan her, virkelig. Ja. Det fik jeg rigtig kobber og stemning til. Og lad os høre rap over det der shit der. Den er ekstremt lang, jo. Ja, sangen. Ja, pilgrim. Ja, det er fedt. Ja, og jeg blev ved med at korte ned i den. Så, nej, det skal være rigtig lang. Ja. Mens du knep en lille tåre. Jeg græder helst. Den kan vi ikke lave en sang, der var 8,5 minutter. Det kan vi i hvert fald godt. Ja, men lad os få det her. Ja. Ja. Så kommer Oliver Stone efter os her. Ja, den hund. For at være fornuftig. Jeg lever luftig, render under øjnene. Tilstand i tung sti. Min tænder de kunstige som læberne. Punge piger folk kigger på mig, som jeg landede i et rumskib. Fuck at være fornuftig. Jeg lever luftig, render under øjnene. Tilstand i tung stil. Min tænder de kunstige som læberne. På unge piger folk kigger på mig, som jeg landede i et rumskib. Jeg udspekulerede ligesom kællinger og kvinder. Strategien er defineret, hvis du kælder sig af ægeren. Sidder ikke og stener. Folk de skal se mig. Der åben i butikken, og jeg venter ikke til senere. Vi overlevede for penge for pandflasker. Et kus overfra vælt ud og stjæl dametasker. Dengang det kun var grimme damer, der ville have mig. Prostituerede mig selv til halvballer. Eller pansat min pik for en halv træller. Besat i bås og bollet bier i halmballer. Nu kan fanden tage mig. Har tjent penge på at ansætte mig. Har været her så længe, jeg sætter mine penge på. Vi spiller videre, når vi kommer videre op i Valhalla. Kommer videre op i Valhalla.
Fuck at være fornuftig. Jeg lever luftig. Render under øjnene. Tilstand i tung stil. Min tænder de kunstige som læberne på unge piger. Folk kigger på mig som jeg landede i et rumskib. Som jeg landede i et rumskib. Det er mega fedt. Fedt, mand. Som jeg landede i et rumskib. Åh, det kan være. Ja, vi har... Den kender du. Ja, jeg har da også det værste, det der. Hmm? Jeg kan bare ikke huske, hvad jeg siger det. Bare roligt, det er meget lang beat. Hvad fedt. Er det sådan lidt for fedt, kan vi lave det? På gyldig papiret, banebåd, stor man, lokal rød, en helt klart papiret. Bagsæde mig, jeg havde givet fucking godt brud her. Okay, okay, det her, det er bare langt ud. Det er noget andet. Fedt. Kom med det. Yeah. Fuck. De vil have skylden placeret. Ingen skyldsfølelse her. Vi hylder kvarteret. For gyld deprøveret. Vanebrydende, store mæne, lokale rødende. Helt stramt barberet. Bagsædet marineret. Giver en fucking kooperæret. Du giver monster instigerer. Emilo opererer. Rune Rask eksploderer. Bob Marley inspirerer. Kalibere, kaotiske kæderedaktion. Okay, fuck det, det var sygt. Jeg har skrevet til noget lidt langsommere, tror jeg. Kalibere, kaotiske kædereaktion. Isoleret, kontostøder på gamle kars, imiteret. Konditioner, fragmenterede stilikoner. Ekolis, mister millioner. Zone ud i samtidens simple frustrationer. Samvittighed skvaler, kvæler kampen, de taber. Og bliver til illusioner. Dræber kompetencen, tak med millioner. Ikke ser magtbalancen. Og det sejler i sandhed med klinger hul i galaksen. 7 dage, 7 nætter, 24-7, du sidder i saksen. Så kriger suppen, sænker ikke kun farten i aften. Var det sygt at høre dig rap hen over guns? Jeg skal høre det. Andreas, Andreas han rapper bare over guns. Fuld kæmpe krig. Åh kæft, det er stilet det der. Hvad de ved også nogle gange? Så er det jul, og så er det mere jul. Som mig og Emil, vi også talte lidt om det, at der er mange måder at udgive musik på. Og bare fordi man rapper et eller andet her, så er det ikke, fordi man ikke kan bruge det. Altså, nej. Du kan godt have noget, du har skrevet for du lige har skrevet nu. Altså, ja. Og bare tænke, den prøver jeg bare lige af over et eller andet gammelt beat. Ja, og så laver vi en sang om noget tid, som jamen, jeg har det der vers. Det bruger jeg. Det kan du sagtens bruge igen. Ja, det er ikke som om, at det er ødelagt, bare fordi det har været... Det ligger altså på YouTube eller internettet. Ja. Nej. Jeg tror bare ikke på det der med, at man skal gå ind i en hemmelig hule, og så når alting skal reveal, så det, altså, det er aldrig nogensinde set før. Nej, fuck det. Jeg tror bare ikke på den opskrift. Nej, det sagde jeg også. Det der med, der er der genkendelighed i noget af det værste, du lige har hørt. Det er super fedt at udgive en udvikling, man er i. Ja, det er det, vi gør, mand. Det er det, vi gør. Det er sygt, sygt fedt. Skal I høre efter, I fuck ord. Også bare, vi sidder her og snakker, og lige pludselig finder vi på nogle åndssvage idéer, og halvdelen bliver ikke til noget, halvdelen bliver til noget, altså. Nå, men lad mig lige prøve at rappe over den der igen. Gamle alarm. Den gamle alarm. Den fortjener lige en omgang med i mine ører. Ja, ja. Ja. Man kan være fornuftig. Jeg lever luftig. Render under øjnene. Tilstand i tung stil. Min tænder de kunstige som læberne på unge piger. Folk kigger på mig som jeg landede i et rumskib. Jeg udspekulerer ligesom kællinger og kvinder. Strategien defineret. Hvis du kælder, så er jeg æggeren. Sidder ikke af stener. Folk de skal se mig. Der åbner i butikken, og vi venter ikke til senere. Vi overlevede på penge for pandflasker. Et kus overfra valgt ud at stjæle dametasker. Dengang det kun var grimme damer, der ville have mig. Prostituerede mig selv til halvballer. Eller pansat min pik for en halv træller. Blev sat i bås og bollede piger i halmballer. Og nu kan fanden tage mig. Tjene penge på at ansætte mig. Hvad er så længe, at jeg sætter mine penge på? Vi spiller videre, når vi kommer videre op i Valhalla. Kommer videre op i Valhalla. Fuck at være fornuftig. Jeg lever luftig. Render under øjnene. Tilstand i tung stil. Men tænder de kunstige som læberne på unge piger. Folk kigger på mig som jeg landede i et rumskib. Som om jeg landede i et rumskib. Mega fedt. Sygt vers. Det skulle have været med på du rappede det, da vi indspillede Vi lavede en hel sang. Ja.
Ja, vi har lavet en hel sang med det her værk. Ja, ja, præcis. Okay. Jeg synes bare, jeg hørte det for nylig, nemlig. Fedt. Super fedt. De ved at skylden placeret. Ingen skyldsfølelse her. Vi hylder kvarteret. For gyld depriveret. Banebrydende stor man i lokale rydde. Helt stram barberet. Bagsædet marineret. Og giver en fucking kopereret. Du giver monster instigere. Vi mylder opererer. Rune Rask eksploderer. Bob Marley inspirerer. Kalibrier, krykker, hokker, krykker. Den kommer her. Kalibrerer kaotiske kæde, reaktioner isoleret. Kontostøder på kamikaze, isol, limiteret i kollisioner. Fragmenteret silikoner i kulissen, mister millioner. Zoner ud i samtidens simple frustrationer. Som de ledes kvæler, kvæler kampen, de taber og bliver til illusioner. Dræber kompetencen, tak med millioner, ikke ser magtbalancen. Og det sejler i sandhed med det klinger hul i galaksen. 7 dage, 7 nætter, 24-7, du sidder i saksen. Som griger suppen, sænker kun farten i aften. Jeg synes, det er det fedeste, når du er med over det. Der flyver med kyllinger i baggrunden. Ja, men det er fandme svært. Hvor meget klarer du ikke blev forvirret over kyllingerne? Det lader jeg slet ikke mærke til, men det irriterer mig bare grænseløst. Der lige er nogle af de, jeg har skrevet de der linjer så sindssygt, jeg kan dårligt få dem ud over læberne. Altså, bla bla bla. Men du er også vant til at bo på strøget i Bangkok. Det ligner sådan en snabel. Altså, jeg forestiller mig, at jeg har sådan en pik inde under... Altså, min næse er en pik, som hænger her. Det ligner også en pik, mand. En pikkemand? Det er et ægte p-filter. Det er faktisk det her, jeg burde på. Andreas, han brokker sig altid over, at mikrofonen den er helt våd, når jeg har været der. Ja, gammel dag, så var det helt vores. Så skulle han have sådan en p-filter. Lyder det så federe, når jeg rapper? Det er meget federe, når man ikke kan se dig. Det ligner bare en, altså sådan en forvirret, fuld, kriminel, julemandsagtig ting, der skal begå et eller andet. Fuld dominans. Rømreri. Der skal næsten rappes noget frækt, så. Kunne man ikke, kan vi ikke rappe Gonzo så, eller et eller andet? Så har rappet Gonzo i dem, hvis du spiller Tabu-kampaner for eksempel. Tror du ikke, den er god? Men så om jeg overhovedet kan rappe den over, altså fordi når man, jeg synes, kan du ikke det der, Andreas, men når man har en sang over et beat, Jamen, så skal jeg helst have teksten, fordi det er jo, ja, det er jo beatet, der trigger min hjerne til at huske min tekst. Ja, præcis. Så bliver jeg helt forvirret. Det er simpelthen, der kommer en til, prøv lige at boste et vers over det her. Ja. Jamen, altså, det skal være det der vers. Jamen, det kan jeg ikke. Det kan jeg først huske, hvis jeg hører beatet for den sang. Det bliver meget sjovt. Det kan være, at fucker Gonzo-verset op, så er det det, så er det, der sker. Det er fedt. Det her beat, det er benhårdt. Ja. Ja, ja. Har røgt så meget cigar, jeg stinker af Maradona. Få din røv hen, så jeg kan stikke dig på min sofa. Smid mig som en frømand, sæt dig på min kronprins. Du siger, jeg er kongen, og du siger, jeg har en stor svans. Du spekulerer ligesom kællinger og kvinder. Nej, det var et andet vers, du ved, hvad jeg mener. Jeg rapper bare videre, tager dig i skyderen. Sutter på din p-trusser, jeg er videre. Fuck the shit, de her trusser til salg. De her trusser, de er for mig, og de er til alle. Det er julegaver, jeg tager en snaver. På indersiden af trussen, så ved du, hvad jeg laver. De kalder mig klam. Og bare de trusser kommer op i fissen på en, som er stram. Så de her til jer. Fedt. Jeg får den op. Det er klart, at den går i gang. Lige når den går ind på ding, så går du tilbage til den tekst, som trigger din hjerne. Det er bare, du har skrevet den for fucking 20 år siden. Altså 25 år siden. Så bare sige, hey. Det kunne du altid have med. Det var fedt. Det var rigtig god. Det var mega fedt. Så blev det, så blev det dit trusser. Du lavede en freestyle julerap. Hvad fuck sker der? Sygt. Det er sygt. Det var fedt. Jeg vidste ikke, jeg kunne sådan freestyle mere end sådan måske to linjer. Men vi kan da jule noget af den lidt op, hvis det skulle være. Det ville være sjovt. Jeg synes godt, jeg har hørt nogle bjæller før. Har du noget? Har du kan bare smide sådan juleblænder henover. Ja, ja, det kan jo op i godt, det her. Den, der store klode, skulle være den, der overtog. Nå, der end ikke stiger, så man bare... Jeg kan ikke huske det.
Kan du så lægge det over alle beats? Men jeg tænker, det er et nyt stil. Universets ubehageligheder udspiller sig udramatisk for mit ansigt. Verdenshavene fyldt med plastik, tredje verdens problemer. Puttefylde ens ansigt, skyld føsen over skygge flot talsæt. Kan stadig ikke sætte fingre på den gravide kvindesten i balbæk. Intelligent placering i himmellemmer, tanken fucker med mit ansigt. Krabber hvide i den endeløse butik, de lærte hårde nakke, benægte kendskab til. Danser af sedimenter på svingsen i ozon, der videre om desperat og fornægnelse. Desperation og fornægnelse, fuck. For historie, de ønsker går i glemmelse. Imperialisme kontra mod, der gjorde ikke det psykopater. Smadrer måske menneskeskabte monumenter så tidligt, som vi bruger. Også, det er noget af en Ancient Aliens rap, du har gang i. Det er den. Er det The Original Ancient Aliens? Ja, det er det. Det er hvorfor bladene hedder det. Så. Ja, man. Det er et fedt beat, det der. du lavede lige sådan noget rumvæsens konspirationsrap over første beat fra Suspekt, tilsat julebjæller. Måske må jeg prøve at smage en lille smule af din julegløt? Ja, for helvede, fucking satan. Nå. Altså, jeg vil sige, nu kigger de alle de her beats igennem. De kører alle sammen mellem 89 og 90 bpm. Ja, det er slow shit. Altså, mellem 89 og 90. Det er fedt. Så når jeg har skrevet sådan noget, altså, det bliver svært at rappe nogle af de der ting, som jeg har skrevet i tempo 140 eller 70, eller ja, det er helt vildt. Det tempo, vi har i beatsene i dag, er et helt andet tempo. Ja. Altså, enten er det dobbelt tempo, eller så er det bare straight, hurtigt tempo. Jamen, jeg har skrevet verset til Shot, tror jeg, om, men jeg er lidt i tvivl om, om jeg kan rappe det, altså. Det kan godt være, det bliver sådan lidt, fordi hvis man skal rappe det her igennem meget hurtigt, så tror jeg skal øve mig lidt først. Jeg har lige skrevet det om lige nu, så jeg faktisk ikke husker, hvad jeg har skrevet. Hvad vil du rappe over? Shot, tror jeg. Det er i hvert fald shot, tror jeg. Nå, for fanden. Åh, ja, okay. Jeg har lavet om. Så skal vi lige helt lille nye gamakker. Men hvis vi skal lave sådan en rigtig jule-edition på et tidspunkt, så tror jeg måske lige, jeg skal øve mig lidt. Det er fordi, når man rapper så hurtigt, som shot, tror jeg, går i, så kommer man, hvis man ikke kan det, så kommer man sådan lidt hele tiden til at halte lidt efter. Det her er en pik. Lad os spille en juleversion af Shorts Rør. Ja, klar. Fedt. Ja. Ja, okay. Vi skal også have bjæller. Har du ikke nogle bjæller? Han sniger mænd. Snyder nogle bjæller på. Ja, tak. Vi går stærkt, de bjæller. Ja. Opfør mig sindssygt som folks børn. Jeg skal have fri gløk og en hånd op i røven, julens kondisør. Jeg stiv hele tiden, når jeg drikker shots, rører. Jeg er på sofaen med brun kær, røvhåret vokser ligesom øjenbrynene. Boende ernste. De siger, du er skør, men der er nissepi i pornobladet, der hvor der skulle have været bør. Du kan kalde mig ubegavet. Jeg er så rig, jeg hænger guldkæder på juletræet. Jeg tror på det, Gud har skrevet, ligesom meget som jeg tror på det i julebladet. Julefreden er surbræd. Hulemanden siger tal for sin hundeslæde. Jeg er julekugle spreder, der er fuldt klæde under juletræet. Vi tre vise mænd, der viser, hvor vi skal hen. Især hvis du viser fissen frem, jeg giver mig til kende. Og fortæller, det var mig, der var i kagen med Maria. Hun fik diller hjem, hun fik pik i halsen og piskesmæld. Og født vores barn i en grisestal. Ingen snakker stjernerne på koppen, og du kan kalde mig for Gud, vær spærmet ind i kroppen. Skal jeg shot, tror jeg. Det kan godt blive Jesus, det kan blive meget større. Vi skal have shots, jeg tror. Jesus! Babu Eva. Blev helt eksalteret der. Det kan være, at vi skulle afsløre den her, inden jeg desværre skal gå. Vi har jo julekuglerne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er den 7. udgave af julekuglen. Rune Rask, han flår frem nu. Okay, det skulle da... Nå, jeg vidste ikke engang, om jeg troede, det var noget frækt. Det kan godt være noget, hvis det går op i røven. Det er der ingen tvivl om. Sygt fedt at afslutte hele lortet med julekuglen. Det er skide godt. Ny julekugle, jeg har ikke set den nu. Film herovre. Ja. Film i ham der. Støj. Ej. Prøv lige at hive den frem. Er det ikke for fedt? Ja, mega fedt. Prøv lige at hive den frem. Det er shot, tror jeg. Og det er altså lavet af et eller andet glas.
Så man skal passe på, når man stikker den op i røven. Jeg skal lige sample det her med det samme. Det laver jeg et beat med. Hallo Rune, hvis du laver et beat til det her næste gang, altså til næste gang, at vi laver en højtidskom sammen, så kan vi lave noget rap over det.